Er du nu? Ja. Nu er du. Jeg er jo slet ikke klar. Hallo og velkommen til den nyeste vlog. Vi er faktisk allerede ved fredag, fordi at jeg har haft så travlt alle dagen, så jeg har ikke haft tid til at filme. Så nu filmer vi fra fredag i stedet for, men jeg har fået varer. Vi har sat kast til at pus roder, han har sagt. Det er overhovedet ikke roder. Men jeg har fået varer, så det starter vi lige med at ordne, og så ser vi. Vi har fået nogle nye kits at spille om, og så har vi fået en masse spændende varer forhåbentlig, så det starter lige med. Den der er en pakke til dig. Så er meget dagen faktisk gået, klokken den er allerede 4, og jeg har fået lavet nogle flere skilte, fordi jeg fandt ud af, at jeg har fucket mega meget op i alle datorerne med One Piece turneringerne. Så den her bliver lige ændret, men der er Sealed Battle. I kan prøve at se herovre, jeg også lige har skulle DIY det lidt. Der er Sealed Battle den 20. og den 27. august, så det er mega nice. Så det er lige om lidt, og så er der igen i næste måned, og så kommer der det her Store Treasure Cup, som, hvor du kan vinde et crazy fedt Perona-kort. Jeg kan lige prøve at se, om jeg ikke lige kan sætte billedet ind af det. Det er så flot et kort. Og det afholder vi den 24. og den 25. august, men der er ikke kommet ud til. Jeg ved selvfølgelig ikke, når den her video kommer ud, kan det godt være, at man kan tilmelde sig, men man kan ikke tilmelde sig endnu. Og jeg kunne forestille mig, at det var om at være ret hurtigt til at tilmelde sig, fordi at jeg tænker, at det er sådan noget, folk de kører efter, for det er jo sådan en treasure cup, ligesom det, man kan tage til i udlandet, hvor de har 1000 mand, men så har de bare lavet det til butikkerne, så man kan holde nogle mindre treasure cups. Det er ret nice. Så vi har fået hængt nogle skilte op ude i vinduet, og så fik jeg lige en plakat fra Flesh & Blood, som lige kom til at hænge der. Den er sygt flot. Og så har jeg fået ryddet op ude bagved. Okay, nu siger jeg ryddet op, og det ruder ind i stedet. Men jeg har fået mega meget orden her, fået lidt drikkevarerne derop, fået styr på præmierne her. Jeg fik lige en bananplante af en af mine veninder. Og så er planen egentlig, at jeg skal forhåbentlig i weekenden ud og hente et bord til at have stående herude bagved, fordi at så kan jeg sidde herude og arbejde, og vi skal bruge det til magiske dage, til det vi skal lave der. Men jeg tror faktisk, at jeg lige vil lave et billede, og så lave en giveaway på sådan en der.
sådan en. Så det kunne være, at jeg lige skulle gøre det. Og så skal vi jo snart spille One Piece. Vi har fået sygt mange fede varer. Vi har fået nogle crazy fede One Piece lommer, og så har vi fået nogle ret fede Funko Pops også. Men det har jeg også lagt på story. Men jeg tror egentlig, jeg lige vil lave sådan et opslag der. Nu har vi lige spist. Vi fik, jeg fik nachos, og nogen fik tacos. Det var super lækkert. Mega sundt. Og nu skal vi i gang med at spille One Piece. Og vi er ikke så mange i dag. Vi er faktisk kun 6 i dag, så jeg ved ikke lige, hvad folket laver derude, men det er også lidt hyggeligt. Og vi har en masse ekstra præmier, og vi har nye kits at spille op, så det glæder mig sindssygt meget, for der er både et Beppo-kort og et Lore-kort, og så er der et Momonosuke-kort, jeg også bruger i mit Yamato. Så nu må vi se, hvordan det går, men jeg tænker bare, vi går i gang, og så får spillet. Så blev vi færdige med dagens One Piece-turnering, og det gik ikke så godt for mig. Jeg tabte faktisk alle kampene. Men det gjorde, at jeg vandt et Loserdon, og det var med Chopper, så det var ret heldigt. Det er jo mega, det er helt random, hvad for nogle Loserdon der er, så det var ret heldigt, det lige var Chopper. Men fordi vi var så lidt, og fordi jeg har så mange ekstra ting, så fik alle faktisk en ekstra præmie, så det var ret nice også. Så, og det er ret fedt at være i gang med de nye winner-kort, de er super fede. Så nu glæder jeg mig bare til næste fredag, men nu vil vi tage hjem, fordi vi har en virkelig lang dag i morgen med både byttedag og quiz om aftenen, så nu er jeg hjem og slapper af inden i morgen. Så er det blevet lørdag, og vi har en crazy dag, fordi vi har byttedag, som faktisk starter om halvanden time. Så jeg er sådan lidt spændt på, hvor mange der kommer, for det første gang, vi holder det en lørdag. Men det er lidt stille i dag. Vejret er heller ikke sådan vildt godt. Men byttedagen starter om halvanden time, og så har vi sommerquiz i aften, hvilket jeg glæder mig vildt meget til. Det plejer at være virkelig sjovt med quizzerne. Så jeg tror egentlig, at jeg lige nu skal lige sætte mig ned og have en, finde en dato til den næste quiz, og en dato til den næste byttedag. Og så skal jeg lige spise min frokost også, så det gør det. Nu er vi godt i gang med byttedagen, og der er virkelig fyldt den her gang i forhold til sidste gang. Så jeg tror, vi begynder at fremadrette at holde det om lørdag på den måde, som vi gør i dag. Og så må vi jo se, hvis der bliver for kold, så må vi begynde at tage noget tilmelding igen. Men indtil videre, så er det virkelig hyggeligt. Der er lige nogen, der sidder og spiller lidt over i hjørnet, og der bliver byttet og kigget i mapper og alt muligt. Det er fantastisk, så nu må jeg hellere komme i gang med at spille.
så er det faktisk blevet tirsdag, og jeg glemte helt at filme efter vores quiz i lørdags, men det var sygt hyggeligt, og det var en virkelig god quiz, synes jeg. Det er bare et meget bredt emne, men virkelig sjovt. Men den næste quiz tror vi bliver tv-shows, så I skal lige holde øje med datoen til den, det bliver også virkelig godt. Så der bliver det alt sådan noget som The Office, Venner, Big Bang Theory, Games of Thrones, alle de her sådan tv-shows, så det glæder vi os sygt meget til. Men vi er mødt ind. Hvad er crazy dårligt? Det er virkelig hyggevær i dag, men jeg har fået hentet et bord til ude bagved. Lige nu roder det sygt meget hovedet, men jeg har fået hentet et bord. Alt det der, det skal væk. Men så jeg sidder herude og arbejder, mens kassen står ved kassen, så det er sygt dejligt at kan sidde her og sortere kort og alle de her ting. Det giver sådan lidt mere ro, så nu vil jeg egentlig bare sidde og arbejde. Så gik tirsdagen faktisk, og vi havde også lige hurtigt Dragon Ball turneringen, det glemte jeg helt at filme, fordi jeg har fået sådan lidt hovedpine, så jeg er sådan lidt bange for, der er en migræne på vej. Så jeg skynder mig at cykle hjem nu, så jeg kan slappe lidt af og forhåbentlig ikke nå at få en ordentlig omgang migræne. Men det har været virkelig en hyggelig dag, og det her bord herude, det kommer jeg til at blive så glad for, kan jeg mærke. Det har været så rart at kunne sidde og kigge på samlinger derude herinde, så jeg kan sidde og rode og stadig gå ud og betjene kunder efter det. Så det er et mega godt køb, så nu glæder jeg mig til, at der er begyndt at være lidt mere oprydet derude. Vi har lavet sådan en konkurrence i butikken også. Jeg har nemlig lige lavet en giveaway på Instagram, men jeg har lavet konkurrence her. Hvis du køber for 75 kroner eller mere, så skriver du dit navn og telefonnummer på din kvittering. Smider den i her, og så om 2 uger, så trækker vi lod om det store skilt, der står lige her. Vi har jo fået alle de her ting, så vi virkelig kan give den gas med præmier og giveaways og konkurrencer, så det er mega nice. Men nu vil jeg skynde mig hjem og slappe af. Og så i morgen har vi jo Ultimate Battle, så det glæder jeg mig også sygt meget til. Så vi ses bare i morgen. Nu vil jeg have sagt godmorgen, men det er overhovedet ikke morgen. Det er faktisk langt over middag, og jeg har helt glemt at filme, fordi vi har haft så meget at lave. Men nu er der stillet lidt af. Så nu sidder vi lige og spiller. Fordi i går, der fik jeg faktisk billet til den regional, er det ikke, skal jeg? Jo, regional, One Piece regional i Hannover, som vi skal til. Så nu skal vi lige sidde og øve lidt, så jeg kan være klar med Vegapunk til at give dem en masse klø. Men, og så har vi jo Ultimate Battle i aften, så det skal vi også forberede til lige så stille. Men ellers så sidder vi lige og øver lidt One Piece nu. Nu har jeg lige, nu har vi siddet og spillet, og jeg ved ikke, hvor mange kampe tror vi har spillet Lucci og Vegapunk. Jeg tror i hvert fald, jeg har spillet 50 minimum. Og jeg har lige haft min første sejr med min Vegapunk mod Lucci, så nu er jeg optimistisk. Så jeg skal bare, Niklas træk nok heller ikke så godt, så jeg skal bare ramme alle Luccis, der ikke trækker så godt og er lidt uheldig med deres trash, og så vinder jeg. Så det er det, vi satser på. Så er vi faktisk ved at være klar til Ultimate Battle. Jeg har lige fået købt en masse mega fede kort ind, så jeg i morgen skal sidde herude næsten hele dagen, tror jeg, og få sat priser på kortene. Så mapperne, de bliver virkelig sprøde nu her, så det synes jeg, I skal komme ind og kigge på hurtigt. Og så skal vi have fundet frem til Ultimate Battle, og det er heromme et sted, så jeg finder det lige frem og gør klar til turnéen.
blev vi færdige med Ultimate Battle, og det var virkelig hyggeligt, som altid. Og jeg vandt faktisk. Så jeg vandt, jeg gik 3-0, så jeg vandt det her mega seje winner card. Sådan der. It's so pretty! Så det er mega hype over, det er mit tredje winner card i Dragon Ball nu. Og så fik vi for at være med, det var egentlig top 8 præmier, men fordi vi kun var 5, så fik alle det her kort. Og det er også sindssygt nice, og jeg bruger det den heldigvis i mit dæk, så det er jeg ret glad for. Og mikrofonen den har været nedad, så jeg beklager, hvis lyden lige har været irriterende. Men det har været mit, den har jeg allerede fået i mit dæk. Så det var mega dejligt. Så vi er også okay tidligt færdige i dag. Det betyder, at jeg kan komme hjem og nå at farve mit hår. Som det har jeg ikke engang sagt, det plejer jeg altid at snakke om, men mit hår er blevet farvet. Og det er fordi, nu skal jeg være ginger, så det bliver jeg i aften forhåbentlig. Og ja, så ses vi bare i morgen. I morgen har vi jo Lokana og Flesh & Blood, så torsdagene er begyndt at være ret vilde, så det glæder mig til. Så vi ses i morgen. Så er jeg mødt ind, og mit hår er blevet helt orange. Jeg elsker det virkelig. Jeg er virkelig fan af det. Men jeg er mødt ret tidligt ind i dag, fordi vi får varer, og vi får nogle mega fede varer. Jeg glæder mig til at vise dem. Og de var egentlig kommet i går, men der kom de så tidligt, at nu kommer de i dag. Så jeg håber, at vi kan nå at få dem. Men i hvert fald så vil jeg egentlig bare sidde og prissætte de der kort, jeg viste i går. Og så skal vi spille Lokana og Flesh & Blood senere. Så jeg håber, at jeg kan nå at prissætte en masse. Og så ja, ordne varerne, når de kommer. Så men jeg tror lige, jeg vil starte med at lave en kop kaffe samtidig vanlig.
var det faktisk torsdagen, og jeg filmede slet ikke, mens folk de sad og spillede de forskellige turneringer, men der var både Locana og Flesh and Blood, og jeg sad faktisk bare og var i gang med at redigere video, og jeg sad og så lidt anime også, så jeg sad faktisk bare brugt aften på at slappe helt vildt meget af. Så jeg så Spy Family færdig og gået i gang med en, der hedder Butchie the Rock, som jeg havde fået anbefalt, og den er fucking cute indtil videre, jeg kan virkelig godt lide den. Så, og så fik jeg redigeret lidt video, så nu vil jeg hjem, og så er vi klar til i morgen, hvor at vi jo har One Piece turnering, og så generelt bliver det faktisk en ret lang weekend den her weekend, fordi at lørdag har vi Sealed Battle i One Piece, og søndag har vi vores Locana Ursula turnering, hvilket bliver lidt spændende, fordi vi skal være 20 mennesker herinde, og det kan der også kun lige være, så, så nu ser vi, det bliver spændende, men nu vil jeg hjem og slappe af og være klar. Er du gået i gang? Hallo, velkommen til. I dag er det fredag, og hvad er mega godt. Så endelig, det har virkelig været noget kedeligt sommervejr indtil nu, så det er virkelig dejligt, at vejret det er godt. Og i dag har vi One Piece turnering, og jeg tror, hvis der kommer nogen lidt langvejs fra i dag til vores One Piece turnering, så det bliver ret fedt. Så vi bliver nok nogle stykker, så det glæder jeg mig til, men nu skal vi egentlig bare håbe på en travl dag, og Kat skal lige starte med at støvsuge. Har du styr på det? Så jeg lige satte Kat til at støvsuge, og så skal vi egentlig bare lige få ryddet op, så vi er klar til fredag. Nu er jeg lige gået ud bagved her, fordi at der er godt proppet derinde, men vi er ved at være klar til One Piece turnering, og vi bliver 10 i aften, og der er nogen, der sidder og spiller lidt Locana, så det bliver en hyggelig aften i aften, så jeg glæder mig faktisk bare til at komme ind. Godmorgen, så er det blevet lørdag, og hvad er mega godt igen? Jeg filmede ikke en aftryk i går, fordi det glemte jeg faktisk, men det var virkelig hyggeligt. Vi var 10 mennesker i går, så der var godt fyldt op herinde, og jeg vandt en judgepakke, så det er første gang, jeg gjorde det, så det er mega nice. Men ja, i dag har vi jo åbent som normalt, så forhåbentlig bliver der godt travlt, nu har været godt, at det er lørdag. Men vi har også Sealed Battle i One Piece efter, og Sealed Battle er et ret sjovt format. Det er et format, hvor at man køber 6 pakker, og så får man en multifarvet Luffy leader. Jeg kan lige prøve at finde den. Så man får sådan en to multifarvede leader her, og det er ret nice den her gang, at den i foil, det var den ikke sidst, så den er ret fed den her gang. Så man får multifarvede Luffy leader, og den siger egentlig, this leader can only be used in designed events according to the rules. Det vil sige, at man kan kun bruge den i Shield Battle. This leader is treated as a card with all card names, types and attributes according to the rules. Jeg beklager mig nu engelsk, men det betyder egentlig, at han er alt. Det er Pokémon Sport en ditto, hvis man kan sige det sådan. Det er, han er alt. Så man åbner de 6 pakker, bygger et dæk med de 6 pakker, man åbner til den her leader. Så får man også sådan et promokort her. Det er mega flot. Bor Hancock promokort. Og så har vi winner-kortet af det her i foil. Mega flot. Så det er egentlig det, det går med til at gå ud på, og så må vi se, hvor mange vi bliver. Jeg har en nu i dag, og så har jeg en igen den 27. august. Så den 27. august er der en igen, man kan tilmelde sig, hvis man gerne vil med. Det er i hvert fald virkelig sjovt, også fordi det er et ret random format i forhold til, hvad man trækker. Der er selvfølgelig lidt skill involveret, men der er nogle gange er det sådan, man trækker sygt godt, og så er det bare den, der vinder. Men
Jeg glæder mig i hvert fald. Det plejer at være virkelig hyggeligt. Det er det jo altid, når vi skal spille One Piece. Og så, ja, må vi se. I morgen har vi Locana Ursula-turnering. Det er også mega spændt på, der kommer til at være proppet herinde. Så jeg skal også, jeg møder ind mega tidligt i morgen og gør klar og rydder ud. Så der er så meget plads som muligt herinde. Og så håber vi, at det også bliver hyggeligt. Men nu tror jeg måske, jeg vil sidde og redigere lidt video, fordi at jeg har været virkelig dårlig til at komme ud med nogle falske voksne. Og det er et, fordi det har været lidt svært at finde nogle gæster, plus jeg har haft sindssygt travlt. Jeg har virkelig, virkelig, virkelig haft travlt, så jeg håber måske, at jeg kan blive færdig med at redigere det her, og så kan det være, at den kan komme ud på mandag måske i stedet for, fordi at jeg synes, det var mega hyggeligt at lave de her falske voksne, men det er virkelig svært at få tid til, så nu ser vi, jeg tror, jeg skal ind og filme en falske voksne på mandag, hvor vi skal snakke om One Piece, så det håber jeg lidt. Og ellers så tror jeg måske bare, at jeg skal blive bedre til at filme dem selv, hvor det bare er mig, der sidder plapper løs. Det kan jeg godt. Jeg kan godt, at jeg har blivet mega lang tid. Og ellers så må I jo meget gerne skrive derude, hvis det er, at I gerne vil være med i et afsnit falske voksne, så endelig tager fat i mig. Det er ikke nødvendigvis, at det skal være Pokémon eller One Piece, eller noget af det, jeg snakker meget om. Jeg er klar på at snakke om alting. Så det tænker jeg, det bliver godt med et One Piece-afsnit. Men nu må jeg hellere komme i gang med arbejde og drikke min kaffe. Så blev vi færdige med Seal Battle, og det var hyggeligt, som altid. Jeg var ret heldig i pakker, jeg åbnede, og jeg trak 2 Aldarts. Så jeg fik faktisk et hit i alle pakker, undtagen en, for jeg fik Super Rares i de resterende pakker. Og jeg kom på en anden plads, så jeg vandt kortet, man kunne vinde, som var Bror Hancock-kortet, så det var ret nice. Nu vil jeg tage hjem, fordi at der er Ursula-turnering i morgen, og der bliver vi 20 mennesker herinde. Så jeg skal herind tidligt og få gjort klar til og tage imod dem alle sammen. Så nu er jeg hjemme og slappe af. Godmorgen! Nu er det blevet søndag, og jeg er mødt ind ret tidligt, fordi at jeg skal gøre klar til Ursula-turneringen. Så jeg har lige åbnet op for nogle vinduer og nogle døre, fordi at det er psykovarmt. Og jeg skal have rykket lidt rundt på nogle ting her, så vi kan være herinde alle sammen. Det bliver så varmt herinde i dag, men jeg håber, det går. Jeg håber, der kommer lidt blæst, og der kommer lidt gennemtræk. Men jeg må hellere komme i gang med at gøre det helt klar.
så er jeg går lige ud bagved, fordi at, der er virkelig fyldt inde i butikken. Men vi skal i gang med top 8 lige om lidt, så Søren, som er dommer i dag, står lige og laver dæktjek nu på alle top 8 dæksene, og så går vi i gang lige om lidt. Så det er virkelig varmt herinde, men der er heldigvis sådan okay blæst, så der er lidt gennemtræk, så det er lidt spændende, men det er virkelig fedt. Der er fuldt hus, så det er crowded, men det er fedt. Så blev vi færdige med Locana Championship, og det har været virkelig en lang dag. Jeg ved ikke engang, hvad klokken. Klokken er 8:30, så det var faktisk ikke så sent, som jeg havde frygtet. Men vi blev færdige, og det var kæmpe succes. Det var virkelig, virkelig hyggeligt, og nu har jeg bare en masse oprydning, men jeg tænker, at jeg vil hjem, og så må det vente på mig på tirsdag. Fordi at det er mega varmt, og nu vil jeg gerne hjem og slappe af og nede. Prøve at køle lidt af. Men ja, det var egentlig det, og jeg har siddet og brugt. Mens I spilte turneringen, har jeg selvfølgelig gået og set på, men jeg har også fået redigeret video. Det vil sige, at den her vlog, den kommer ud, ja, i morgen er det jo så, for jer er det jo i dag, den kommer ud. Så jeg skal bare lige have redigeret det sidste, og så kommer den op i morgen. Så det er også mega fedt at kunne få noget ud, og så skal jeg ind og filme falske voksne i morgen også. Så det er virkelig dejligt. Og så tror jeg virkelig, at jeg prøver aktivt lige at kigge ind i at få lavet et setup, så vi kan begynde at streame vores turneringer hernede fra. Fordi at der er flere, der efterspørger det, og hvis man går op i sit spil, så er det altså altid mega rart lige at kunne se sin egen spil, og pludselig kunne bare være mega fedt. Så det tænker jeg, at vi kigger ind i. Men jeg har, her til aften har jeg også fået lavet Winner Box turneringen. Faktisk fået lavet ret mange ting, fordi at jeg har både fået lavet sommerbanko, det ved jeg ikke, om jeg har sagt det, men der kommer sommerbanko, og den 10. august er der sommerbanko, så det kan I gå ind og melde jer til inde på hjemmesiden. Der er også et link nede i beskrivelsen, hvis I vil være med. Og så har jeg lavet Winner Box turnering i One Piece, og der kan man simpelthen vinde en OP7 box, og det er fredag den 9. august, og der melder man sig til inde på Bandai-appen, og der skal I bare melde jer til den lokale, almindelige turnering, der er den dag. Og så er det Winnerbox, så det glæder jeg mig også sindssygt meget til. Men nu vil jeg hjem og slappe af og gå med memesen, og så ses vi bare i den næste vlog her på kanalen, eller så ses vi bare nede i butikken. I må have det fantastisk.